Jeg vil godt vise topunktsformlen, og med topunktsformlen så finder man A, som er hældningskoefficienten, ud fra 2 punkter. Og det kan være hvilke som helst punkter. Og topunktsformlen, den ser sådan her ud. Den hedder A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og den starter vi lige med at skrive op sammen med formlen for lineære funktioner, som er her y er lige med ax plus b. Og jeg skal så bare bevise, at den her formel, topunktsformlen, at den kan man finde ud fra det. Og her så har jeg så tegnet 2 tilfældige punkter på en skitse i et koordinatsystem. Og det her første punkt, det kalder vi for x1, y1. Og det er fordi x, det er x-værdien, hvor meget den går ud på x-aksen, og y, hvor meget den går op. Og så 1, det er fordi det er det første punkt, vi har. Og så det andet punkt, det kalder vi så x2, y2. Og det er så fordi, at det er det andet punkt, vi har. Og y2 minus y1, det er den her, vi har her, fordi at hele det her stykke, det er y2, og så det her stykke, det er så y1, så det giver altså y2 minus y1 som det her stykke. Og x2 minus x1, den har vi så her, x2 minus x1, og det er fordi, at hele det her stykke, det er x2, og så det her stykke, det er x1, som vi så trækker fra, og så får vi her. Og det er jo fordi, at vi skal finde ud af ligesom springet fra det ene punkt til det andet, og vi skal også ligesom finde ud af, hvor meget den går ud på x-aksen, for at kunne finde A. Og så det vi skal gøre nu, det er, at vi tager de 2 punkter ind i formlen for lineære funktioner, som jo er y er lige med ax plus b. Og så hvis vi sætter x1 ind her, så får vi så også y1 ud, og det gælder for alle. Det kan være x3, x500. Og vi gør det så det samme med vores andet punkt, som vi siger her. x2, og så får vi også y2. Og det er så her, vi tager udgangspunkt for at finde frem til topunktsformlen. Og så det vi gør nu, det er, at vi så siger y2 minus y1, for ligesom at finde frem til det slutresultat her. Og så skriver vi det som en ligning, er lige med y2, det her, ax2 plus b, og så det er så i parentes, fordi det er y2 minus y1, som så var ax1 plus b, også i parentes. Og så skal vi så reducere, og det første vi så gør, det er, at vi ophæver parenteserne, så den hedder altså stadig y2 minus y1 er lige med ax2 plus b. Og det er fordi, at den første parentes, den kan vi bare ophæve uden videre, fordi at det er en positiv parentes. Men den anden parentes her, der kan vi ikke bare ophæve den. Der bliver vi nødt til at sige, når det er en negativ parentes, så ændrer vi fortegnene ind i parentesen for at kunne ophæve den. Og der er her, så er der et usynligt plustegn foran her, hvis der ikke er et minus. Så det vil altså sige, at det bliver ændret til minus, så den hedder minus ax1, og det her plus, det bliver så også ændret til minus her. Så det vi har nu, det er altså her. Og så kan
kan vi altså se her på den her, at der kan vi godt reducere det lidt, fordi der er plus b og minus b, så de går bare ud med hinanden. Og så har vi altså tilbage y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Ja. Og så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil godt omskrive det her, fordi at jeg kan ikke rigtig arbejde så let med det her. Så jeg omskriver det, så den hedder y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Og det her, det er jo egentlig præcis det samme, vi gør her. Det står bare på en anden måde. Og her så siger vi jo a gange x2 minus a gange x1, og det er præcis det samme, vi gør her. Vi siger, vi ganger ind i parentesen nu, så det er a gange x2 minus a gange x1. Og det vi så gør herfra, det er, at vi siger, okay, vi vil godt have isoleret a på den ene side, så vi dividerer altså med den her parentes på begge sider, så den hedder y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1 divideret med parentes x2 og så det samme her, parentes x2 minus ja, nej, det var skal I se jo, det er rigtigt nok. X1. Og her så går det bare ud med hinanden. Og så bliver det til 1. Så vi gør det herovre. Så den hedder altså derovre. Den hedder først frem det samme her, så den hedder y2 minus y1 divideret med parentes x2 minus x1 er lige med a, og så der det gav bare 1, så er det gange 1. Og så herfra, så kan vi sige, a gange 1, det ved vi, det er bare a. Og det er en positiv parentes, så den kan vi bare ophæve uden videre. Og så er vi egentlig nået i mål her til vores formel. A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det er præcis den samme formel, som vi har her. Så jeg har nu bevist topunktsformlen. Men vi mangler jo stadig b for ligesom at kunne finde vores funktionsforskrift. Så ja, det skal vi lige gøre her. Så vi starter altså med at tage udgangspunkt i formlen for lineære funktioner igen her. Y er lige med ax plus b. Og så herfra så skal vi jo isolere b. Og det gør vi så ved at sige minus ax på begge sider. Så vi siger y er lige med ax. Y minus ax er lige med ax plus b minus ax. Og det giver jo sig selv, at de går ud med hinanden på den her side. Så den hedder altså bare y minus ax er lige med b. Og det er, så har vi altså bevist b her. Og så nu så vil jeg godt vise et eksempel, hvor vi egentlig bare sætter to tilfældige punkter, og så prøver vi at finde funktionsforskriften for dem. Så jeg gemmer lige også formlen for b. Kan jeg faktisk lige skrive op herover. Y minus ax er lige med b. Og så streger vi resten her. Og så hvis vi så har to punkter,
Det kan være hvilke som helst punkter. Hvis vi bare siger, at vi har 1,3 og vi har også 3,7. Så kan vi lige starte med at identificere, hvad der er x1 og x2 og så videre her. Og det her, det er så x1, det er y1, det er x2, og det er y2. Og så starter vi så med at finde a med topunktsformlen. Så den hedder altså a er lige med y2, som vi har her, 7 minus y1, som er 3, divideret med x2, som er 3, minus x1, som så er 1. Og det giver så 4 andel. Og det kan man så også skrive. Så 4 andel, det giver så 2. Så A er lige med 2. Og så skal vi så finde B. Og i B, så kan man også, ligesom i vores funktion for lineære funktioner, så kan vi indsætte y1 og x1, eller y2 og x2. Så lad os bare sige, at vi gør det med det første punkt. Så vi siger y1 minus ax1, fordi at y1 og x1 hænger sammen, er lige med b. Okay. Og så sætter vi så vores punkter ind, og vi kan se y1, den har vi her, det er 3. Minus a, som vi regnede ud før, det var 2. Gange x1, som vi har her, som er 1. Er lige med b. Og det kan vi så regne ud her. 2 gange 1, det er 2. Så den hedder altså bare 3 minus 2 er lige med 1. Så b er lige med 1. Og a er lige med 2. Så vi kan bare skrive vores funktionsforskrift op nu. Så y er lige med heroppe a 2 x plus b, som er 1. Så har vi altså vores funktionsforskrift her.